I sidste uge fløj jeg til Østrig for at holde ferie med en af mine bedste venner og hans familie. Vi har gået i vuggestue sammen, så vi kender hinanden rimelig godt, og ved et tilfælde der kom vi til at tage det samme tøj på den dag jeg fløj til Østrig. Det var sådan lidt en aktiv ferie, så vi startede ud med at stå på paddleboards. GoPro. GoPro. Røg jeg det andet board. Og så fordi vandet er så klart, så kunne jeg nå at få fat i det. Østrig er helt sindssygt flot om sommeren, så vi var selvfølgelig ude at se en masse natur. Det må virkelig være irriterende at være ko, og så altid skulle lytte på sådan en klokke der. Nu hvor det var ferie, så spiste vi rigtig mange is. Det er ikke sådan noget. Skal man ikke tælle? Det tager den gode i svin. Og vi sov også rimelig meget. Lige ved siden af det hus, vi havde lejet, der lå der en legeplads. Og Julius og jeg, vi er to små børn, når vi er sammen. Stop! Ah, stop! Jeg skylder så meget nu. Hvor står dansen, mens du spiser? Der lå også en stor pool, ikke så langt fra vores hus, som vi var henne i. Men i Østrig, der kan man også bade i søerne. Og det var virkelig nice, men mig og Julius, vi havde bildt hinanden ind, og der var virkelig store gedder i den sø. Så vi var lidt bange for det. Og sådan så det cirka ud alle 5 dage. Det var simpelthen så fedt at være afsted, og det var så rart ikke at skulle være forpligtet til at filme noget andet end de her små hjemmefilm på min iPhone. Selvom jeg elsker mit arbejde over alt på jorden, så er det virkelig vigtigt, at jeg holder fri en gang imellem. Fordi jeg er så dårlig til det. Jeg kan ikke finde ud af det, men det gjorde jeg nu, og det er jeg rigtig glad for. Jeg vil sige tak for, at I så med. Jeg håber, I kunne lide den her video. Husk at slappe af. Husk ikke at glemme jer selv. Det må man sgu ikke. Det er en dårlig ting. Tak for, at I så med.